kiss for you. Piu, piu, piu. Sådan der. Mikkel? Ja? Jeg har fået et nyt dyr. Et nyt dyr? Jeg har fået Aladdin. Aladdin? Altså, hvilken Aladdin snakker vi om? Sådan. Hvor kom Mikkel? Okay, hvor er du? Ja, hvor? Altså, har man Aladdin, du ved, fra Disney, der flyver på det der tæppe? Ja, det kan jeg godt se. Det er Aladdin. Emil, det er en skildpadde. Men Aladdin, shit. Ej, Emil. Dygtig. Okay. Ej, Emil, det der sådan for Aladdin, det der. Emil. Nej, okay. Emil, vi skal spille Bed Wars. Altså, sengekrig. Ja, super, Emil. Ej, jeg kan også få min daily reward her, tror jeg. Sådan der. Ej, det gider vi ikke. Okay, Emil. Tager du os ind i en Bed Wars? Det er doubles herovre, Emil. Ej, Emil, der er et fort, der ligner dig. Får du kig? Ja. Det der. Se. Den har, fået, den har også fået øje på dig. Hvad er det? Han har øje. Det er din tvilling, Emil. Eller, nej, altså, du er min tvilling. Kan du ikke se, vi ligner hinanden, Mikkel? Jo, sådan mega meget. Mega meget. Ja. Nå, men Emil, er du klar? Vores sidste Bed Wars var jo det vildeste nogensinde. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der så det, men den var så vild. Fordi 125.000 har set den. 125.000 har set den. Der er 4.500 af jer derude, der har liket den. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan slå det? Skal vi lige prøve at se, om vi kan få så mange likes på den her video som overhovedet muligt? Altså, jeg ved godt, det er rigtig, rigtig mange likes, men please like den her video. Fordi vi elsker at slå rekorder sammen med jer tre og familie. Det er simpelthen... Og vi vil jo ikke kunne gøre det uden jer. Præcis. Så det vil bare, det kunne være mega, mega sejt, hvis vi kunne slå rekorder sammen med jer. Mm. Emil, der er nogen på vej over til os. Så hvis du lige kan... Hvis du lige... Skynd dig at bygge rundt om. Nej, skynd dig at bygge... Jeg tager ham, Emil. Okay. Jeg tager ham. Åh nej, Emil, han hopper opad. Så der, Emil, hans okay. Teammate kommer, hans teammate kommer! Åh nej. Okay, Emil. Hvad laver de? Sætter han TNT eller sådan de noget, sagde han? Det er sikkert en TNT nu. Jeg vil da blive rigtig ked af det, hvis han sætter en TNT. Det vil jeg da også. Emil, de er to personer! Skynd dig, du slår ham med de store øjne. Jeg døde, Emil! Skynd dig, tag dem begge to, skub dem væk, alt muligt! Fordele. Blev vores seng destroyed? Ja, jeg er død. Ah. Det, ved du hvad, Emil, vi prøver igen. Okay, vi er inde i et nyt spil, og den her gang er det os, der er grå, Emil. Ikke os? Ja, lige præcis, så nu vinder vi. Og der er også lidt lag... Ah, der er nogen heromme, der er sådan ret tæt på os. Hvis du sørger for at beskytte sengen, så sørger jeg for at gå til angreb, okay? Så er det en mester. Super. Jeg kunne faktisk lige købe. Emil? Jeg skal lige se. Der er dem derovre, de har ikke beskyttet deres seng endnu. Okay, de er på vej ud til vores diamant, Emil. Det er nu, det, vi slår det til. Det er faktisk mit navn, Mikkel. Det er nu, vi slår til, Emil. Slår vi til? Ja, det er nu, Emil. De er på vej ud. Vi til? Til dem der, de er på vej ud til vores diamanter, Emil. Så fordelen da. Det skal de ikke have lov til. Nemlig? Det er vores diamanter. Præcis. Okay, sådan der. Jeg bygger bare en masse her. Sådan der. Okay, Emil. Åh gud, jeg er på vej over, Emil. Er du i gang med at beskytte sengen? Ej, hvor er du, Emil? Jeg har hugget deres seng. Nej, Emil. Ej, hvor sindssygt. Jeg så slet ikke, du var på vej derover. Så har du bare slået. What? Nej, nu døde jeg. Nej, jamen, men, altså. Det er da ligegyldigt, Emil. Ja. Det er ligegyldigt. Jeg slog. Ja, deres seng er væk.
Jeg elsker den måde, du siger det på. Ja, der sænk den er væk, altså. Så sådan er det. Sådan er det jo sådan set også. Jeg hopper over og dræber dem, okay Emil? Sådan Mikkel. Og vent, vent, vent. Ikke engang, du er så nice. Vent, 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 vent. Jeg skal lige hurtigt have mig et jernsvær. Jeg har en god idé, Mikkel. Hvad er din idé, Emil? Bygge, i det her spil, der skal vi prøve at bygge den største base. Skal vi ikke prøve det? Det lyder da som en god idé, Emil. Så hvis du bare tager alt... kig der, Emil. Tag alt jern, du kan, okay? Så sørger jeg for at få gode våben til os, okay? Okay. Så der, nu har jeg et jernsvær. Okay, jeg sørger lige for at dræbe dem. Pas på, Emil. Der er en på vej over til diamanten. Måske tager han vores øje nu. Det gør han da sikkert. Så der, jeg dræbte ham den ene. Jeg fik, fire diamanter. Oh. Ja, jeg dræbte ham den anden også. Hvor er det konge, Emil? Jeg har 6 diamanter nu. Hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt, Emil? Ja, det var da faktisk okay. Godt klaret, Mikkel. Tak, jeg dræbte begge to. Nu har jeg 7 diamanter, så nu kan vi opgradere vores base. Hvis du bare sørger for hele tiden at bygge vores base kæmpestor, ikke? Det kan jeg godt sørge for, mester. Fedt, og byg den ud fra vores seng, sådan så der er rigtig langt ind til vores seng. Også med forskellige blocks og sådan noget, sådan så det bliver svært, ikke? Jeg kom til at hoppe ned. Emil, det gjorde det vel ikke? Jo. Jeg elsker. Jeg kom til at hoppe ned. Sådan ja. Der. Okay, hvis du lige tager det her, kig. 24 iron der. Jeg køber lige et jernsvær til dig, okay? Eller har du det? Jeg har et træsvær. Okay, her. Tag det. Jeg hopper ned igen. Der ligger et jernsvær på jorden derovre. Okay. Her Emil, her. Så de her jern der. Værsgo. Tak. Tak, tak. Jeg har taget... Skal jeg nok lade være med at hoppe ned? Fedt. Okay. Prøv at få det i hvert fald. Eller, Jeg ved, hvad du mener. Sådan. Sådan der. Jeg, hopper lige over til vores diamanter. Over på deres ø og tager deres guld og sådan noget. Hvad, der er en gave her i? Rare gift? Jeg har en gave? Ja, yeah, den er ikke så god. Er den ikke god? Nej. Der står det en rare gift. Jamen det... Så skal man bare hen til shopkeeper, og så får man nogle coins, man ikke kan bruge. Shopkeeper? Ja, okay. Hvad? Emil? Hvad så? Jeg tror, der kom nogen over på vores ø. Nej, det var mig. Med enderpearl? Oh, nej. Eller var det dig, der faldt ned, eller sådan noget? Ja, det var mig. Okay, super. Hvis du lige kan fortsætte med beskyt her, ikke? Så hopper jeg lige over til vores... til den anden ø og tager deres... hvad de har, okay? Hvad de har af goodies i ovnen. Sådan der, super. Yes, det gør jeg lige. Sådan der. Og så tager jeg også lige diamanterne med for vejen. Ja. Yeah. Sådan der. Okay, de havde mange gode ting. Wow. Stærkt. Og så tager jeg lige diamanterne her. Nu har vi 6 diamanter. Sådan der. Okay. Husk også at bygge med andre blocks, okay Emil? Ja, hey, det kommer indenfor. Okay, fedt. Det var mig igen. Okay. Jeg opgraderer vores ovn. Boom. Jeg opgraderer vores protection på vores armor. Boom. Boom. Vil du have jernarmor, Emil? Jo, tak. Sådan der, tag det der. Eller nej, der skal bruges 12. Jamen jeg har. Nå. Okay. Bare det du har overskuddet, giv det til mig, okay? Tak, Emil. Vil du have jern? Værsgo, der er en stack. Okay, lad os lige se.
Yes, okay. Jamen, jeg kigger udefra for at se, om der er nogen, der kommer over til os. Okay, Emil? Antil? Det er der ikke nogen, der gør indtil videre. Perfekt. Nu har jeg 3 flere diamanter. Det går faktisk meget godt, det her, Emil. Ja, yeah, det gør det da. Så der. Jeg fik endnu en gave der. Lad os lige se. Og jeg er lige ved at beskytte hele sengen i endstone. Åh, okay, gør det også i træ og sådan noget, okay, Emil? Yes. 4 diamanter, jeg skal lige bruge 2 mere, sådan så jeg kan opgradere vores ovn endnu en gang. Det der sådan er hemmeligheden i spillet, det er jo at opgradere sin ovn så meget som man kan, fordi så får man selv emeraller, og så skal man ikke risikere at hoppe ind til midten hele tiden. Er det ikke rigtigt, Emil? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Lige det er præcis. Nemlig rigtigt. Så nu venter jeg bare lige 2 sekunder. Der er en gut inde ved midten der. Sådan der. Yes. Så skal jeg bare lige op. Sådan. Ej, der. Ej, nu mangler jeg mere træ. Jeg har 55 jern til dig. Der. Eller er det guld, er det guld du skal bruge eller sådan noget? Ja. Men tak for jern. Sådan der, nu spawner vi emeralds. Lad os lige se her. Ja, den der. Blocks. Og så bygger jeg med ladders nu. God idé. Også prøv glas og sådan nogle ting. Jeg lægger lige vores emerald i kisten der. Okay, så der er 4 teams, der er elimineret, Emil. 4 teams er elimineret. Det lader til et win, det her, var. Det gør det faktisk. Okay, jamen jeg har 35 guld eller sådan noget. 35 guld. Ja. Det er ikke helt dumt. Faktisk, Emil, så det har vi aldrig nogensinde gjort før, vel? Men der er enderkister på øerne, ikke også? Så når jeg får noget, så lægger jeg det bare i enderkisten herover. Og så kan jeg bare løbe tilbage uden noget som helst på mig, og så tage det over i vores egen kiste. Nemt. Så risikerer jeg ikke noget. Hvad? Jeg køber bare lige hurtigt en spand vand, sådan der. Nå, og hælder ud over, ikke? Yes. Fordi hvis der er nogen, der skyder de der explosions der, så ja. God dag, Emil. Lad os lige se. Kan du se, hvor mange diamanter vi skal bruge for at opgradere vores ovn den sidste gang? Kan du lige se det? Er det 8? Det skal vi bruge 8, ja. 8, okay. Yes, yes, okay. Super, jamen jeg mangler lige 3 så. Vi kæmper imod rød og gul og hvid endnu. Og det der er nogle fine farver. Hvid kan jeg godt vent. Nu blev gul seng lige smadret. Fedt. Jeg kan altså dræbe hvid, tror jeg. Og deres seng. De har kun sådan en lille klods på deres seng. Nu er der ikke nogen derovre. Okay, det ordner jeg lige om lidt. Ikke også, Emil? Yes, sådan, mester. Fordi de er ret tit ude af øen. Så hvis jeg lige har en enderpøl eller sådan noget, så bare lige bup over. Det er altså nemt nok. Når jeg mangler én diamant, Emil, så kan jeg komme tilbage og opgradere vores ovn en sidste gang, og så er vi OP. Så er vi OK. OP. Sådan der. Perfekt. Jeg har 8 diamanter. Jeg skynder mig at putte dem i kisten herovre. Og jeg har 2 emeralder. Ja, det er godt. 2 emeralder, det er mega godt. Jeg har også en emeral. Sådan, mester. Vi styrer det her spil. Mhm. Det gør vi faktisk, altså. Og Emil, du må også gerne putte vand udenom vores ø, hvis du kan. Udenom bygningen. Ja. Det her, det er nok en af de mest beskyttede baser, vi nogensinde har haft. Det er det faktisk. Nu er vores ovn helt unlocket. Sådan, mester. Jeg har 47. Okay, jeg skal nok stoppe med at kalde dig mester.
Hey, var det dig, der faldt ned? Mm. Okay. Så der, jeg købte en bue og en masse pile. Nu har jeg købt en hakke. Hvad koster en ender pearl? Er det herovre? 4 emeralder. Okay. Vi spiller meget defensivt, altså. Men det er nu også godt nok nogle gange. Lige præcis. Okay, hvid, de er faktisk helt væk fra deres ø lige nu. Har du emeralder på dig lige nu? Ja, 2. Okay, kan du droppe dem til mig? Ja. Hvorhen er du? Hernede i vores... jeg kommer lige op til dig. Her. Okay. Haha. Emil, det er os mod rød, og så en enkelt hvid lige nu. Sådan. Hvis vi vinder den her, ikke? Ja, så vinder vi jo sådan set bare. Jeg har 7 emeralder. Hvad koster... Okay, så et emeraldsværd koster 4. Det køber jeg lige. Eller et diamantsværd. Det har jeg lige købt, Emil. Så nu har jeg både buerpil, og jeg har et diamantsværd. Sådan, Mikkel. Så kan jeg beskytte nemt. Ja. Lad mig lige se. Vent, rød er helt væk fra deres base. Vent. Skal jeg gøre det, Emil? Ja, gør det. Skal jeg prøve at hoppe over? Ja. Okay. Har du flere emeraller? Vent, det ser ud til, at de er på vej tilbage til deres base lige nu. Så kan jeg ikke lige gøre det. Nej, det kan du ikke. Om jeg har flere emeraller, der ligger 4 deri. Okay. Så køb dig, du skal også købe et diamantsværd så, okay? Ja. Det har jeg gjort lige nu, så. Sådan der. Og så har jeg også en bue. Har du også en bue? Jeps. Jamen, jeg er det godt, det kan jeg. Jeg har også en bue. Okay. Jeg har 25 guld. Hvad kan vi købe? Vi kan købe fireballs. De har ikke beskyttet deres seng med noget jern, vel? Det ved jeg ikke. Eller med noget vand. Det ser det ikke ud til. Så lige om lidt kan jeg godt sige dig. Så sker der ting og sager. Jeg har 2 af de der fireballs. Okay, vent. Ah! Jeg dræbte ham den ene. Han mistede sin bue nu. Sådan. Genial. Hvor mange emeraller har du, Emil? 2. Eller 1. Sådan der. Hvad? Jeg har lige brug for... What? Vi er slet ikke... Emil, der er en op på vores... Nå, det er dig. Ha! Jeg bliver så nervøs. Jeg skal lige hurtigt have vores... diamanter herude. Sådan der. Så har jeg 6 diamanter nu. Okay, det gør jeg lige sådan, så vi kan opgradere vores våben endnu mere og sådan noget. Fordi, ja, det skal vi altså, ikke også, Emil? Ja, lige præcis. Sådan der. Emil, du skal da ikke tage deres opmærksomhed! Ah! Wow! Mikkel, hjælp! Altså, jeg har lige smadret deres også. Ja, hvordan? De har kamp derovre, har de ikke? Emil, hvis du lige kan beskytte, ikke også? Nå, okay, never mind. Så der, jeg hopper lige tilbage her. Sådan der, vi har 8 diamanter, Emil. Okay, det er genialt. De har 3 inde under deres uld til beskyttelse af deres seng.
Okay. Kan man ikke købe en økse eller sådan noget? Har pasta. Pasta, okay. Har vi også træ, Emil? Ja, ja, vi har endstone og træ og vand og ir, klæge og uld. Sådan der. Lyder det ikke af meget? Jo. Hvor meget emerald har du? Det der ligger i kisten. Åh, stærkt Emil. Jeg køber altså lige fuld diamantarmor, okay? Sådan. Og det har protection 2. Okay, så hvad er next step? Vi skal have ender pearls og sådan noget. Sådan der. Okay, fedt. Lad os lige se. Sådan der. Hvad har vi af ting og sager? Okay. Wow. Og jeg har købt en økse nu også. Sådan, mester. Hvad skal vi tage? Spawn silverfish. Det er det vildeste skud jeg nogensinde har lavet, Mikkel. Med bue. Det har jeg lige lavet. Hvad lader du? Prøv at komme. Har du købt golden apples også? Nej, men prøv at se her. Ja, lige 2 sekunder, Emil. Sådan der. Yes, jeg kommer nu. Det som jeg gjorde, jeg gør, det var... Der var en, der løb helt over på det hvide derovre, ikke? Ja. Så lavede jeg bare den her. Og så skadede jeg ham bare 17. Jeg hopper lige ned efter vores diamant, okay Emil? Ja. Yeah. 4 styks diamant. Og han får rigtig på at skyde dig derovre, hva'? Ja, det gør han i hvert fald. Sigter godt, men rammer skidt. Det gør rød team rigtig tit. Det var faktisk ret sjovt, tak. Tak, Emil. Okay, det bliver rigtig... rigtig nervepirrende nu. Kan du mærke det, Emil? Ja, det kan jeg. Okay, jeg har 6 diamanter nu der. Så tager jeg endnu en. Så tager jeg 2 der. Hvorfor er hvid team hele tiden væk fra hans ø, altså? Ja, det er lidt dumt. Jeg kan på ingen tid bare lige hoppe over, og så tage hans seng. Og det tegner sig til at blive et langt afsnit, det her også, men altså blive siddende, fordi det bliver rigtig vildt, det her. Sådan der. Ja, de smed lige sådan en fireball mod os. Gjorde de? Ja, men nu er det bygget op igen. Stærkt, Emil. Han får rigtig på at ramme mig derovre. Sådan der. Ah, dang it. Og Emil, nu har jeg super mange diamanter, så nu kan jeg opgradere vores ovn. Super godt. Nu kigger jeg lige hurtigt her. Eller ikke vores ovn, men vores armor. Jeg har 11 diamanter der. Okay Emil, jeg kommer over til vores ø nu. Sådan, tak. Åh gud. Så der, og så opgraderer jeg lige vores armor. Var det der faldt ned der? Nej, jeg blev bare ramt af en pil. Okay. Lige i hården. Sådan der. Nu har vi protection 3 på vores armor, Emil.
Emil, vil du ikke lige have diamanter, mor? Hvad? Jo. Er I så kom? Ja. Der ligger 6 emeralder i kisten. Vi bytter lige plads, Emil. Ja. Okay. Takker. Sådan der. Hvorfor er jeg så dårlig til? Altså. De får også lige noget med nogle fireballs her. Fedt, Emil. Ved du hvad vi skal gøre? Ej, nu falder jeg lige ned i et hul her. Ved du hvad vi skal gøre? Hva? Okay. Vi skal tage rød ud, Emil. Vi lige pludselig så fyrer vi bare sådan 5 fireballs hver, okay? Og så en enderpøl. Og så dræb, så hugger vi deres seng. Okay? Men så skal vi altså have alt klar. Selvfølgelig, Emil. Det er bare fordi, så kan vi nemlig, hvad hedder det, gå efter hvid, som er én person. Sådan der. Hvor hvid er egentlig han? Okay, derovre. Fedt. Nu har jeg i hvert fald en pickaxe, en økse og en saks. Fedt. Sådan der. Okay, jeg hopper lige over efter mere diamant, så vi kan opgradere til Protection EV. Okay, Emil? Ja. Kan du lige få ham der væk? Så ja. Han ikke. Så han ikke skyder mig, mens jeg løber her. Der er en ude, ham den hvide derude. Ja, det kan jeg godt se. Jeg tror han, det ved jeg ikke. Han virker sød, ham den hvide der. Nå, jeg hopper lige over til vores nabosø. Det er altså ret luksus, at vi bare lige har vundet over dem, så vi bare kan løbe over til deres ø hele tiden. Ja. Okay, jeg mangler 3 eller 4 diamanter mere, så kan jeg opgradere til fuld. Sådan der. Der er jeg dårlig til at ramme. Et sekund, sådan der. Okay, Emil. Jeg har en ender pearl nu, hvis det er. Har du? Ja. Okay, men ikke gør det endnu, Emil. Sådan der. Nu har jeg nok til at opgradere vores armor fuldt ud, okay, Emil? Okay. Sådan der. Sådan der. Super, jeg skal lige hurtigt have min FOV op, så jeg kan kæmpe. Øj, fedt. Jeg skynder mig tilbage, Emil. Der er buekamp der, kan jeg se. Så der, og så opgraderer jeg mig ikke en død. Så der, så skynder jeg mig lige opgraderer. Sådan der. Protection EV, Emil. Jeg siger dig. Og du havde en havde du en enderpearl? Ja, eller jeg havde råd til en enderpearl i eller i kisten. Okay. Så sæk. Hov. Mikkel, nu er det kun ham. Der er kun en over på en rød ø nu. Han er alene. Okay, hvad, Emil? Har du golden apples? Nej. Okay, ja. Hvad koster en enderpøl? 4 emeralder. 4? Okay, vi mangler 1. Jeg har 7 nemlig. Skynd dig at bygge, Emil. Nej, det gør ikke noget. Hvad var det der? Det der lyde der? Nej, det ved jeg ikke. Det lyder som enderpøls. Hvor mange emeraller har du? Jeg skal lige... Jeg har 7. Okay, jeg har en nu. Så mangler vi... Så, nu kan okay, vi. Okay. Hvor har du lagt den? Der. Tak, jeg køber 2. Så er det en mester. Okay, sådan der. Tag en, her.
Og så køber jeg lige en masse af de der ildkugler. Jeg køber lige golden apples. Sådan der. Okay, Emil, du får 4 ildkugler. Der, værsgo. Tak. Okay, er du klar? Ja, vi gør det strategisk, okay? Du har et diamantsværd, har du ikke? Jeg er selv over. Emil, har du et diamantsværd? Ja. Okay, fyr, er du klar? 3, 2, 1, fyr alle kugler! Okay, og så har vi derovre. Nu! Golden apple! Okay, og så hugger vi bare. Hug dig ind! Hug dig ind, Emil! Jeg har ham! Bare hug dig ind, hug dig ind! Med saksen! Sæt bloks bag dig, sæt bloks bag dig! Ja, nu er den nakket. Åh, han er død. Hvor er det konge? Okay, okay, der kommer ham den anden. Nu skal vi passe på hvid, Han kan komme over efter os nu. Jeg har i hvert fald 9 emeraller nu. Okay, Emil. Kan du skynde dig at bygge dig over til vores ø? Nej, vores seng! Jamen nu er det jo kun... Okay, der er 2 til... Nej, Mikkel, vi skyder dem ned. Hvor... Deres seng er jo... Vi skal smadre deres seng Kip, først. Mikkel. Vi skal smadre deres seng, Emil. Kip! Ja, Mikkel, de skal bare miste alle deres ting. Åh, ja. Sådan der. Ja, væk med ham der. Væk med ham, Emil. Åh, kom så. Får du ham? Nej. Dang it. Nå, ham den anden døde. Ja, men de er 2 mod os. Ah, dang it. Og ja, hvis vi bare er her og samler kræfter, ikke også, Emil? Ja. Og i samme, den ene han døde. Yes, og alle sengen er væk om 50 sekunder. Okay, fedt. Og så er det jo bare deathmatch. Så, okay, ja, Emil. Og jeg vil sige, det er rimelig op ad bakke, hvis ham der, han skal skaffe nok 50 sekunder. Enig. Men medmindre de har en masse ting i kister og sådan noget. Ved du hvad, Emil? Vi forbereder os til det der nu, vi gør. Vi skal ender pearls. Yes, det skal vi nemlig. Jeg hopper ind på midten, okay? Ja. Eller det har jeg sådan set ikke blocks til. Så nu har jeg 2 ender pearls. Har du? Må jeg få den ene? Ja, værsgo. Okay, det kan vi jo bruge til i deathmatch. Og værsgo. Sindssygt. Hey, vi skal også have nok pil. Ja, og jeg har i hvert fald mange der. Se Mikkel, værsgo. Tak. Skal vi også have jump? En jump boost? Sådan en potion. Der har vi ikke råd til. Okay. Nu kan vi godt lægge alle vores tools væk, Emil. Sådan der. Er du ready, Emil? Det er i hvert fald, mester. Hvor er de henne? Jeg skal lige have mig nogle blocks. Tror du, de er på vores ø? Altså den her? Nej, okay, kom herover. Så hopper vi ind på midten, okay? Er du klar? Yes. Har du en bue? Ja. Har du diamantsværd? Yes. Super. Okay. Holder du lige øje med, at der ikke er nogen, der skyder mig ned? Yes. Sådan der. Okay. Følger du med? Er du med, Emil? Ja. Der er det. Hvorhen? Lige her. Så. Wow. Jeg fik ham. Kom. Han hacker. Væk med dig. Ja, ja, vi gjorde det. Ja, hvor er det sindssygt. Woo. Emil, vi gør det igen. Vi gør det, mester. Og det var first try. Det var, jamen, det var vores første game, det her. Oh yeah. My god, hvor er det sindssygt.
Hvor er det, det er direkte sindssygt, det her, Emil. Jamen, det var da nemt nok. Mit hjerte, det banker og banker og banker. Hvor var det fedt, mand. Nå, jamen, jeg vil gerne lige sige, at husk nu, at der jo er januarudsalg på vores hjemmeside, ikke også, Emil? Ja. Ja, så det vil sige, at man inde på vores hjemmeside, triagaming.dk, lige nu kan spare rigtig mange penge ved at købe, ja, de ting, der er derinde. Det kan man nemlig. Så der er link i beskrivelsen. Der er link nede i beskrivelsen. Hvad så, Emil? Mikkel, det var bare rimelig creepy, for vi sagde det der fuldstændig samme. Ja, vi gjorde. Det var lidt creepy. Der er link nede i beskrivelsen til hjemmesiden, så kan I tjekke. Januarudsalg slutter den 12. januar. Ja, præcis. Og husk nu, det vil gøre os så glade, hvis vi gad at smide et like på den her. Det var det vildeste. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker, Emil. Og vi byggede den største base og sådan noget. Måske var det fordi, Emil, jeg havde maven lidt fuld af luft. Hvad? Jamen, det er bare, jeg tænkte på, at jeg løb faktisk rimelig hurtigt i dag. Det var måske fordi, jeg havde lidt luft i maven. Ja, okay. Ja. Ja, fedt nok. Nej, ikke noget. Okay. Men i hvert fald, så ja, tak fordi I gør at se med. Dagens subscriber er den her person. Og yes. Ja, altså. Hvis du gerne vil have chancen for at komme op på skærmen ligesom dagens subscriber, så skal du egentlig bare subscribe til kanalen. Altså abonnere på den der røde knap inde på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Ja. Og ja. Jeg skal lige hurtigt. Han hopper ned. Okay, så husk at være god med dig. Der skal være plads til alle sammen. Vi ses. Vi ses. Hej hej.